Henning i en kort lunte. Bombehold i arbejde. Klemme nummer tre! Du da. Synes du selv, at Camp Town Races er en passende sang til denne situation? Foretrækker du noget andet? Jeg foretrækker stilhed! Altså, klemme! Sparktor? Hvem er det, der giver ordrene? Den tekniker, der desarmerer bomben. Som er? Dig! Nemlig er tiøret ved at falde, hva? Næft er der! Sparktor! Pas still! An! Hvis jeg ikke tager fejl, så er det en anden følsom trykudløser. Jeg har en anden, og jeg vil bruge den! Gal bombemand står til igen. Bombehold kvarer sig. Hej og Henning. Her står jeg med de største nokke for et par idioter, hvis lige ikke set magi dette årtusinde. Jeg vil have den gale bombemand stanset lige nu. Kan I så komme her? Men du sagde det lige nu. Jeg vil godt være sej. Chef, det handler ikke om at vinde, men om at gøre sit allerbedste. Ikke med bomber. Den er 3:30. Teddy og jeg vil tage os en lur, en lyd, en bombe, og så er I færdige! Vi går nu, chef. Sov godt. Tænk glade tanker! Tænk glade tanker! Pfff! Bum! Henning, du var meget uhøflig derinde. Og herude vil jeg også være uhøflig. Den bombemanden må hellere passe på ryggen, for Henning her er på sporet! Jeg er sikker på, at han er rædselsslagen. Du lægger op til en alvorlig omgang, bank! Vent her! Henning, hvad er det, du laver? Hvad ser det ud, som om jeg laver? Henning! Du klarer den, chefen sover stadig! Jeg åbner! Tag jeg venligst af min baby. Henning, det er et mirakel. Tata. Og gudigudigu. Hvor er han bare kære. Han vil godt have, at du holder ham. Dag. Så er der pizza. Giv mig den! Jeg troede godt, du kunne lide ansjoser. Nu begynder du ikke også! Bombespand! Får det aldrig ende! Hvad laver du? Jeg bestiller et hemmeligt våben! Gør kål på søjten! Babacetami, jeg er hjemme! Hør her, smukke, jeg kan lugte en bombe på 10 km afstand, og jeg laver den bedste espresso, du har smagt. Det er super. Vil du smage? Citron? Ja tak, det vil være rart. Find de forbistrede bomber! Det smager godt. Sådan, reddet! Halløjse, mander! En muskelbombe! Se, hvor stærke vi er! Bluesbombe! Elvisbombe! Tak for kaffe! Fedtbombe! Ægelbombe!
Jo, bror mand. Statisk bombe. Jeg kan ikke tage det mere. Stop, stop, stop. Henning, du er jo splitter ravne gal. Jeg skal give dig gal. Du ved jo ikke, hvad du gør. Det vil du gerne selv tro på, ikke? Han vil ikke stoppe. Henning, nej. Så skud dig også, din tåbelige chef. Har du en tændstik? Jeg ryger ikke. Ja, hej. Ja, Henning. Sammen er vi en hit. Jeg er smart. Jeg er pæn. Jeg er en hej, der har to ben. Og jeg er gal. Jeg er kort og glad. Er du for plat, så får du en flad. Vi er de bedste, kan du tro. Vi vender i det og vel. Og nu vil vi godt sige ja, alle sammen. Farvel. Nå, det ser ud til, at det lykkedes for fjolserne at gøre noget rigtigt for en gangs skyld. Er det ikke rigtigt, Teddy? Mor!